Der er mange forskellige genbrugsforretninger i Aalborg Kommune, og det er forskellige organisationer som Blå Kors, Folkekirkens Nødhjælp, Danmission med flere. Jeg har været en tur nede i Danmissions genbrug i Svenstrup og interviewet både formanden for genbrugsforretningen og også den daglige leder. Jeg er taget ned i Danmissions genbrugsforretning, en af de rigtig store genbrugsforretninger i Aalborg. Den ligger i Svenstrup, og nu sidder jeg så inde i, ja, det er vel egentlig frokoststuen. Jeg fornemmer, at det er sådan et samlingspunkt for jer alle sammen. Der er et kontor hen ved siden af. Og nu har jeg så lige fået en kop kaffe, og så er vi jo varmet op til at gå i gang her. Overfor mig der sidder to personer, som har en central placering her i genbrugsforretningen. Og hvad var det navnet, det var? Jeg hedder Johnny Felsing, og jeg er daglig leder her i butikken. Og jeg hedder Niels Sørensen, og jeg er formand for bestyrelsen. Så lige kort, hvad er jeres baggrund, sådan, inden I begyndte på det her? Altså, som jeg forstår det, så er I uden for arbejdsmarkedet, men hvad har I beskæftiget jer med tidligere? Ja, i mine unge dage, der rejste jeg som rejsemontør. Og så har jeg arbejdet lidt med det igennem, at mine piger har haft nogle brugskunstforretninger her i Aalborg. Og dem har jeg så gode hjulpet med. Og da de solgte deres forretninger der, så kedede jeg mig. Og så var det konen, der ligesom sagde, nu skulle jeg se at komme afsted og få noget og få tiden til at gå med. Og så søgte jeg ind her, fra vi startede, og der har jeg været med til at starte op. Så du har været med helt fra starten. Hvornår startede Danmissions butikken her? Her i Svenstrup, vi havde åbningsdag den 4. oktober 2013, og vi var cirka 3-4 måneder om at få det arbejde op. Hvordan er sådan en bestyrelse sammensat? Vi er 5 personer i bestyrelsen. Der er en formand, og så er der 4 bestyrelsesmedlemmer. Der er en, der tager sig af regnskaber, så vi ellers deler opgaven imellem os. Nu tænker jeg, at I har jo en del genbrugsforretninger rundt omkring i landet. Er der nogen, om jeg så må sige, central styring af sådan administrativ i forhold til de her genbrugsforretninger? Nej, det er der ikke. Hver butik er nogenlunde selvstændig. Vi har vores egen bestyrelse, og det er hovedorganisationen, der står for selve lejemålet, og resten det er så op til de enkelte forretninger igennem bestyrelsen. Vi afholder selv alle udgifter og betaler alt. De penge, vi så har ekstra, som man siger, ikke, vi laver, dem sender vi til hovedorganisationen. Vi har en konsulent, der rejser rundt og hjælper os, hvis vi har spørgsmål, og vi kan altid fra baglandet hente hjælp, men vi er sådan nogenlunde selvstændige. Så det er nærmest det, at I skal sende pengene videre? Ja, det er jo selvfølgelig det primære, det går ud på, ikke også? Altså, når vi har betalt det, vi skal og sådan noget, ikke også? Så går det videre til hovedorganisationen, som har, vi har cirka 85 butikker i hele landet under Danmission. Så der er ikke noget med, at man er bundet af, når man danner sådan en bestyrelse, at det skal være repræsentanter for nogle forskellige områder i samfundet, foreningslivet? Nej, det er der ikke. Men det er altså hovedorganisationen, der måske ligesom tager initiativ til, at her kunne vi godt tænke os at starte en genbrugsforretning? Ja, de undersøger kundegrundlag, og de undersøger trafik og lignende. Så det var konsulentens opgave at finde ud af, at det var et godt sted her i Svenstrup. Og derefter danner vi så en bestyrelse. Jeg ved, vi kan så oplyse her en gang. I det nye år, der starter vi en ny butik i Randers. Og den starter ude på grundlag af en flok mennesker henvendte sig til foreningen og spurgte, om vi ikke kunne tænke os at starte en butik i Randers. Og det blev så taget op på møde, og det fandt man ud af, at det var faktisk en god idé. Så det var ligesom markedet, der henvendte sig til os. Ikke? Og der starter vi ned i den første halvdel i 18. Nu hedder det jo Danmission, og jeg ved godt, det er jo ikke et missionsselskab, men det er jo et selskab, der prøver at hjælpe med økonomiske midler til missionsselskaber. Er det ikke sådan forstået? Jo, vi er, hvad skal man sige, det udspring af folkekirken, ikke også? Og det er primært det, som der står, og vi yder til kirken i de forskellige lande for det. Det er jo dem, der mange gange driver hospitaler og
skoler og sådan noget, ikke? Så det er den vej igennem, vi hjælper. Det er ikke lige akut, hvad siger det, nødhjælp, vi tager ud og foretager. Det er igennem kirken, det foregår det meste. Så det er ikke nogen bestemt missionsorganisation, øvre missionsorganisation, som vi støtter, I støtter der, hvor der er behov? Ja, det gør vi. Det er altså, det er både til kirke og skoler og fattigdomsbekæmpelser og oplysning. Når man nu kommer sådan et sted som her, som er jo en ret stor genbrugsforretning, så tænker man jo, at det må være en enorm husleje, og kan det i det hele taget give noget overskud? Ja, det kan det. Som vi nævnte før, så der går en tredjedel til omkostninger, det er husleje, lys og varme, og så er to tredjedel, vi kan sende videre, når året er om. Hvordan ser resultatet ud til at være her i år? Jamen, vi forventer 3,5 millioner i omsætning, og vi forventer cirka 2 millioner deromkring til at sende videre. Ja, nu for lidt siden, der sad jeg og snakkede lidt om Black Friday. Det er jo et fænomen, der kom ind. Også det her kom ind fra USA, tror jeg nok. Det har I jo så også prøvet. Er det første gang, I har prøvet det i år? Nej, det var anden gang i år, men vi var ikke så godt forberedt. Vi havde rimelig godt rykket ind den første time i år, og så stillede det sådan set af. Men vi øgede omsætningen med cirka 40%. Men det var ikke hele åbningstiden, I havde Black Friday, kan man sige? Nej, det var kun efter vores lukketid. Altså, vi lukker normalt kl. 17, så fra kl. 17 og så frem til kl. 20 havde vi åben. Der kørte vi minus 20%. Nu er der jo noget, der er ret afgørende her på stedet, for at man kan opretholde en genbrugsforretning med en høj kvalitetsstandard. Og det er jo medarbejderne, folkene, der kommer her. Hvordan rekrutterer man medarbejdere her til Danmissions genbrug? Det gør vi igennem annoncer, og det gør vi over Facebook. Og det gør vi fra mund til mund metoden. Medarbejderen kender måske en, som gerne vil have arbejde den vej rundt. Og så holder vi åbent hus en gang imellem og inviterer folk over i butikken, hvor de får en rundvisning. Så det er sådan, vi gør. Men I søger ikke efter nogen bestemte mennesker med bestemt faglig baggrund? Det eneste, vi har søgt specielt, det har været, når vi er mange chauffører. Men det er sådan, at de nye medarbejdere, vi får, de får lov at prøve at komme rundt i alle afdelinger. Fordi det er ikke sikkert, det var det første, de troede, at de var glade for. Så får de lov at komme rundt i forskellige afdelinger for at få mest tilfredse medarbejdere. Så det vil sige, når I hyrer folk, man kan jo ikke sige, at I ansætter, for de får ingen løn for det. Men når I hører folk, så gør I det ud fra, at for det første interessen og motivationen, for det andet også, hvis det kan lade sig kombinere med en faglig baggrund. Jeg tænker, at hvis en, der har været beskæftiget i radio- og tv-branchen, så var det oplagt at vedkommende tog den. Og det gør vedkommende sikkert også, hvis han kommer her. Jamen, det er klart. Vi er heldige ind imellem, at der kommer en elektriker eller en smed, og så selvfølgelig så er nogle opgaver, de er bedre til end andre, og det er også gerne der, de har deres interesseområde. Så vi prøver på, at folk de kommer på den rigtige hylde, fordi ellers så har de ingen interesse i det. Vi har også en del, vi kan kalde social arbejde. Vi får en del fra kommunen, som skal i genoptræning. Vi har nogle fra fængselvæsenet lidt derude i de der samfundstjeneste. Og så har vi nogle tosprog. De nye flygtninge, der kommer til landet, de skal jo hurtigt i ude på arbejdsmarkedet, ikke? Så dem har vi også nogle stykker af, så alene der udfører vi også et stort stykke socialt arbejde for. Hvor længe har I så nogen i beskæftigelse her? Det er nogen bestemt tidsbegrænsning, eller det efter aftale mellem jer, og så er det vedkommende? Som ren er det 14-16 uger. Nogle gange forlænges det lidt, men som udgangspunkt, så er det 14 uger, de fleste de kommer. En hver virksomhed, uanset om det er genbrug eller hvad det er, så er der jo et fællesskab, og det er et arbejdsfællesskab, men,
Men udover det og sørge for, at de ting, der er her i butikken, at de er, har en god kvalitetsstandard, og I får nogle penge i kassen. Hvad kan medarbejderne derudover medvirke til? Altså, de medvirker jo til at sammenholde imellem hinanden, plus der opstår nogle venskaber, når folk de er i forskellige grupper. Og vi gør også en del med, at vi tager en udflugt om året, hvor folk bliver rystet godt sammen, og så holder vi en julefrokost her op til jul, og sådan nogle ting for ligesom, men der er et rigtig godt sammenhold, der er mange af grupperne, de sørger helt for selv, de er selvafløsende, så det kører fint. Når folk de forlader arbejdsmarkedet, så er der nogen, der sætter sig hen i en stol, fordi de har ikke beskæftiget sig noget med i deres fritid ellers. Har I nogle eksempler på, at folk, der er kommet uden for arbejdsmarkedet, at de får et godt liv ved at komme her? Ja, det synes jeg. Det kunne jeg mærke med mig selv. Jeg gik på efterløn på grund af nedskæringer på mit job, og så gik jeg i en 6-7 måneder, og det var meget kedeligt. Og så læste jeg annoncer om det her år, så tog jeg herover, så jo, det gav mig indhold i dagligdagen. Og det tror jeg, det er jeg ikke enig om, det er mange, der har på den måde. Hvad lægger I særlig vægt på i jeres arbejdsfællesskab? Ja, nu har vi jo lige været lidt inde på det, men er der så noget her, det tænker, det skal vi sørge for, det altid er med i vores arbejdsfællesskab? Jamen, vi prøver så vidt muligt at lade folk arbejde selvstændigt, ikke også? Altså, når de har været her et stykke tid, ikke også? Og de grupper, de er i, så prøver vi at lade dem selv og lige sådan et prismærke. Vi har ikke nogen, hvad skal vi sige, prispolitik. Altså, her der er det jo selv butikken, der bestemmer prisen, ikke? Og vi prøver på at være lidt billige. Det er jo ingen grund til at have, hvad skal vi sige, varer stående inde i forretningen for en million. Det er bedre, at de ligger op i kassen, når vi lukker om aftenen. Det er sådan set vores politik. Det er måske også bedre og have varerne lidt billigere, så der er en god omsætning i tingene. Absolut. Det er det, vi stræber efter. Nogle gange kan man godt føle, måske, at priserne er lige sådan i overkant, men vi har en del opkøber, der kommer, og der prøver vi ligesom at lægge lidt over, hvad det kan betale sig for dem at give, men det stadigvæk er billigt til fru Jensen. Så det må man nok sige, udviklingen, det er, den er stigende lidt priserne, men det er ikke os, der helt bestemmer det. Men jeg tænker også, det betyder lidt for kundernes opmærksomhed, at hvis de kan se, at der sker noget i butikken, så er det også større tilbøjelighed til at handle. Absolut. Altså, vi har ry for, at folk, der kommer her, de siger, at vi har utrolig mange forskellige ting, og derfor kan folk godt lide at komme her. Det er ikke de gængse, som man ser i andre genbrugsbutikker. Altså, vi sælger mobiltelefoner, vi reparerer, vi sælger ure, vi sælger briller. Det er ikke noget, man ser ret meget. Vi har flotte stativer, ikke? Vi har vores videofilm sat pænt op, vi har bøger, vi kører flere temauge med bøger. Vi starter blandt andet i januar med et stort temauge, og cirka på de der 4 år, vi har ligget her, har vi solgt for 1 million bare i bøger alene. Det er utroligt meget. Men det er jo også det, at når I sørger for at have kvaliteten i top hele tiden, så giver det også pole, kan man sige. Sådan konkret, hvordan er arbejdet delt op? Du var lidt inde på det med at der var nogen, der tog sig en afdeling, nogen tog sig en anden. At det er sådan en slags team, der er omkring de forskellige afdelinger? Ja, det er der. Altså, der er ikke nogen leder i de forskellige grupper. Fordi der er 2, 3 eller 4 mennesker i en gruppe, ikke? Og de har lige meget, skal have sagt alt sammen. Er der noget, de er i tvivl om, så henvender de sig til mig som daglig leder, ikke? Og så snakker jeg med dem om det, og så prøver vi at finde en løsning på det. Men der er kun den daglige leder, og så er der de grupper der. Grupperne er helt nogenlunde selvstændige. Det her bare kommer ind. Der har vi Alma, det er hende, der har den daglige der med alt porcelæn. Alma, hvad er det, du lægger særlig vægt på, når der kommer en hel masse porcelæn ind her? Jamen, jeg prøver at finde ud af, om der er noget, der er særlig meget værd. For eksempel når Kongelige Holmegårds, Bing og Grøndal, eller de der fine, eller noget udenlandsk kunst, eller et eller andet. Er det så det, som har meget værdi? Er det så noget, der går videre på auktion? Nej, det har vi kun gjort en enkelt gang. Så går vi ind og googler priserne, og så sætter i forhold til det.
Så det vil sige, at I kan godt få den pris, som dine ulige ting er værd. Det kan vi sagt. I forhold til det øvrige prisniveau, der er her i butikken, der er det altså stadigvæk den store forskel. Ja, ja, det er det altså. Det er noget værd, og det kan vi altid komme af med. Men du har fast arbejde med det her, kan jeg forstå. Det må man sige. Det er ikke nemt at komme i bund. Er du her hver dag? Nej, det er jeg ikke. Men næsten. Men I er flere om det her med porcelæn? Nej. Det er kun dig, der står for det? Der er en, der hjælper en 3 timer mand, der får med, ellers er jeg ikke. Og så har jeg Johnny og spørger, hvis nu der er noget, jeg er i tvivl om. Så finder vi uger sammen. Det var fint nok. Vi prøver jo lidt videre. Jeg kan godt se, at der er varer herude. Og det er vores bogmand, der har bøger til at stå på lager. Det så, men ham har han har lager inde i butikken også. Men det er så det er ikke fjernlager, det her. Det er det lager, nej, det er det lager I tager ud fra. Ja. Areal på det her lager, der ligger op af butikken. Hvor der står det, eller hvor lille er det i forhold til det fjernlager? En fjerdedel. Det er kun en fjerdedel? Ja, det er her. Så hvis det skulle gå ud fra arealfordelingen, så har I 4 gange så meget på fjernlager? Ja, det har vi. Men det er de samme forskellige ting, som der ligger her? Ja. Så tager I tager nogle ting ind ad gangen af de forskellige varegrupper? Efter behov. Ja. Jeg kan se herovre i hjørnet, der er jo nogle vældig flotte ordbøger af det. Er det nogen, som folk de har kasseret, fordi nu bruger man computer, når man skal finde ud af, hvad et ord det betyder? Ja, det er det. Vi får rigtig mange bøger ind, og vi sorterer også meget i det. Vi har et stort udvalg i bøger, og vi har ry for her meget, meget fine bøger. Men lige det der med leksikoner og så ordbøger, især ordbøger, det er der ikke så stort salg i mere. Det skal være de sidste nye, for ellers så bruger folk simpelthen nettet, ikke også? Og lige sådan leksikon og sådan noget, det er fuldstændig usælgeligt. Det smider vi ud. Det kan vi slet ikke sælge. Men det er romaner og faglitteratur, der er meget, meget stort salg. Det er så stort salg, så vi kan faktisk ikke skaffe bøger nok her i Nordjylland. Så vi får leverance fra Sjælland. En gang i kvartalet cirka, der får vi en 40-50 store flyttekasser fyldt med bøger. Og dem kan vi godt nå at omsætte. Så der er ikke nogen bestemte genre eller litteraturformer, som er dominerende i jeres bog? Så det er måske, som du sagde før, romaner eller sådan en slags? Ja, det er mit indtryk. Nu har jeg ikke så meget med bøger at gøre, for det har vi et ældre ægtepar, der kommer 2 gange om ugen, og det er dem, der står for bøgerne, ikke også? Og det har de gjort lige fra vi startede af. Så hvad det lige er helt, det ved jeg egentlig ikke, men jeg har jo indtryk af, at det er romaner, der går mest af. Men det er ren næsten elektronik, alt hvad vi har dernede. Ja. Du kan gå ned i hende, Ja, det er alle former for elektronik og ledninger og kabler og stik. Det er simpelthen alt, hvad der har med elektronik og strøm at gøre, ikke også? Vi har 4 folk her om ugen, som arbejder, og vi kan sælge det lige så hurtigt, som vi får det lavet. Især alt inden for husholdningsapparater og sådan noget, ikke? Men også radio og sådan noget. Og ja, vi har elektronik her nok til de næste 2 år i hvert fald. Jamen, men de folk, der klargør de her ting, er det nogen, der har en, hvad skal vi sige, en faglig baggrund for det, eller er det bare en interesse, de har, eller de har arbejdet med i mange år? Det er begge dele. Vi har nogen, der har en faglig uddannelse bag sig, og vi har også nogen, der bare har det som hobby. Og de går rigtig godt i spænd begge grupperne der sammen. Det gør de. Så det er igen et udtryk for, at der er en del ildsjæle, der arbejder sådan en forretning her? Det er det absolut. Det er helt sikkert. Altså. Og det er jo det, det går så stærkt i dag med elektronik, ikke også? Altså, det bliver hurtigt kasseret i vores dage. Sådan noget som fjernsyn, fladskærmer og sådan noget, ikke? Jamen, det går simpelthen så stærkt. Vi kan sælge simpelthen. Vi har besøgt nogle ukrainer en gang hver anden måned. Og de kommer med 2 store varevogne. Dem fylder de hver gang, de er her. Og det er især elektronik, de er ude efter. Så de køber alle former for elektronik. Så man kan jo egentlig på en måde sige, at selvom vi har et overforbrug her i vort lille land, så er der alligevel nogle ting, der bliver brugt, som ikke går til spil på den måde her. Ja,
Det er ikke ret meget, der går til spil. Det skal være meget slemt, for vi smider det ud. Og så tager vi nogle gange de bedste reservedel, så vi altid har noget at supplere med. Er elektronik det eneste, som han altså ligesom bliver eksporteret ud af landet? Nej, vi har også en del cykler. Altså cykler, som er simpelthen så slemme, vi kan ikke bruge dem. Og vi har ikke tid til at gøre noget ved dem. Så hvis vi synes, de ikke kan komme ind i butikken, så sætter vi dem til side, og så køber de dem ukrainer for eksempel. Ikke? Og det ligger i størrelsesorden 30-50 cykler hver anden måned, at vi sender afsted. Og dem får vi en god pris for. Og her på den ene side, der kan jeg se, der det er gardiner. Det er sengetøj. Sengetøj, ja. Ja, sengetøj. Nå, ja, super. Men der er også gardiner længere nede, så det er det, vi kalder tekstiler, vi har hængende her. Og der er også et stort salg i det. Det er der. Vi har folk, der kommer fast hver uge. Jeg ved ikke, om det er, når de skal lægge ren på, det er billigere at komme og købe nyt, frem for at vaske det gamle. Nej, for man tænker umiddelbart, at det der med sengetøj og den slags, det er noget, man køber fra nyt. Men det her måske også lidt med mode at gøre. Det tror jeg, det har. Og det er sjovt, du nævner, fordi jeg kan huske, førhen sådan noget som undertøj for eksempel, ikke? Det var ikke noget, vi solgte ret meget af. Og vi havde det bare stående i nogle kasser, hvor folk så kunne trække kassen ud, og så kunne de finde noget. Men der har vi så lavet en rigtig flot væg, og vi har fået det sat rigtig pænt op. Og det er en idé, vi har fået. Vi har været ude og besøge andre butikker og se, hvordan de gør. Og efter vi har gjort det, så sælger vi så enormt meget undertøj, især til damer. Det er helt enormt, og det er alle folk af alle rang, der køber det i dag. Og de går lige så dejligt op til disken og betaler for det. Men undertøj, det er måske også noget af det, der er sådan forholdsvis dyrt. Ja. Altså, som man kan have det fra nyt. Ja, noget af det er, men du kan jo ikke købe H&M i dag, der koster det jo ikke meget, jo vel. Men der er altså stor salg i dameundertøj, det er der. Og det er jo nok, fordi vi præsenterer det på en pæn måde, som mange folk siger til os, når de kommer her, de tænker ikke på, at det er genbrug. Der er højt til loftet, vi har dejligt lys, ikke? Som er med til det, og alt, hvad vi ser eller lugter, det smider vi simpelthen ud, for vi vil ikke have det herinde i butikken. Så derfor har vi en god atmosfære, og det tror jeg, det er med til at gøre, folk de tænker ikke på, at det er genbrug. Og det prøver vi. Vi har blandt andet sådan noget som, hvis du kigger rundt i butikken, mange grønne planter, og det giver nogle sjove episoder, for der kommer tit kunder, vil gerne købe de vores store planter, som vi har fået rundt omkring, men vi vil ikke sælge dem, fordi det er med til at gøre, at det giver en god atmosfære herinde og sådan noget. Ikke? På år tilbage, der talte man om i bruserne, eller man bevidst i bruserne, der havde man indrettet frugt- og grøntafdelingen lige ved indgangen. Og så havde man den tanke, at hvis folk, kunderne gik igennem først, altså gik igennem den for, det område først, og det var nogle pæne varer, så købte de mere ind i butikken i øvrigt. Er det sådan en filosofi, som vi også kunne anvende? Det kunne vi sikkert. Vi har ikke tænkt på det. Det er sådan lidt tilfældigt, hvordan vi har anbragt varerne. Altså selvfølgelig har vi flyttet rundt på nogle grupper efterhånden, som vi har fundet ud af det, ikke også? Men det er ligesom bare for os at lave lidt forandring, vi har gjort det. Ja, men I har jo mange ting her. Jeg kan se, der ligger noget garn her. Er det noget af det, der er salg i? Der er meget stor salg i garn, det er der. Vi har lige været så heldige, at vi har fået doneret en masse store ruller, som vi så ruller op i små garnnøgler, og det sælges helt utroligt. Og det er så igen under tekstiler, ikke også? Vi har også solgt meget løs stof. Det er vi ved at være færdige med. Vi var så heldige, at der er en af de store handlende inde i Aalborg, var holdt op med at sælge metervarer i stof, og ringede til os og spurgte, om vi ville hente, og det sagde de jo godt. Og der var en hel lastbil fuld, så vi vidste næsten ikke, hvad vi skulle gøre ved det, men der havde vi frem herinde, og vi har solgt så utrolig meget. Men det er ved at være færdigt. Men jo, tekstiler, det er en god handelsvare. Og så har I jo også, der er håndklæder, det er jo også noget, som måske går en del af. Der går rigtig meget, som sagt igen, tekstiler, ikke også? Det er stort, når vi er så heldige, vi har fået et par nye damer i tekstilafdelingen, som har gjort meget ud af det, og det kan vi også se på salget med det samme. Vi er så heldige, ved vores kasseapparater, der har vi varegrupper for alt, så vi kan følge de enkelte varer fra dag til dag og se, hvordan det går, ikke?
Og det er jo også med til at hæve lysten for de forskellige folk, der arbejder, at de kan se den indsats, de gør, den giver bonus. Hvad er det så for nogle varegrupper, der giver størst omsætning i gennemsnit hen over året? Det er porcelæn. Den står for meget, meget stor del. Så kommer tøj, og så kommer møbler. Møbler og tøj og porcelæn, de ligger nogenlunde ens, men det er de tre store grupper. Og så har I også møbler her, kan jeg se. Ja, vi har så der er rigtig stor omsætning i det. Det er der. Så det sælger godt. Nu kan jeg se her, der er en stol. Det er hele sofagruppen. Og det er hele sofagruppen, ja. Ja. Nå ja. Men igen, så er tingene jo pæne og vedligeholdt. Er der nogen medarbejdere, der har specialiseret sig i at have med møbler at gøre? Ja, det er Johnny og så mig, der sørger for, at de gør ren, og de, når de kommer ind, der bliver aldrig sat noget ind, der ikke er vasket af. Man ser flere steder, de her egetræsbord, de er, jeg ved ikke, er det tilbage fra 70'erne? Ja, og det er jeg ikke meget salg i. Men vi sætter dem ind, der er også kunder til den slags, der er bare langt imellem. Men det kan være, det bliver moderne igen. Det ved man aldrig. Nej, for det er vel også noget af det, der ligger i sådan en genbrugsforretning, det er, at nogle af de ting, der kommer ind, og som der er godt salg i, det er noget, der er gået hen og blevet moderne igen. Ja, tigtræ og mahoni og palisander og sådan noget, det sælger mad sammen. Men afsøge, det kan vi ikke komme af med. Det er så godt som umuligt. Men så er der nogen enkelt, der kommer og køber det for at male det, og så får de nogle flotte ud af det jo. Og prisen er jo ikke høj, når ikke det er nemt at sælge. Så den måde bliver det hele næsten omsat på. Men det med afsyret i, det har måske også noget at gøre med, at hvis man spilder et eller andet, så er det svært at få væk igen. Ja, det er sart. Det er ikke nemt at have med at gøre. Men der er kunder til det hele, bare prisen er rigtig. Ja, så kan vi se, hvis vi løfter hovedet lidt, så er der en slags hylde her på den lange væg. Hvor lang er sådan en væg der? 20 meter? Ja. Hvor stor er arealet herinde i forretningen? Cirka? Selve butikken, den er 1500 kvadratmeter herinde i salgsareal. Det er 1500 kvadratmeter. Og så har vi lavet en billedhylde på de to sider i den ene af halleren her. Og der har vi malerier, og vi har en dame, der kommer og sørger for det, og hun er god til at, der er for enhver smag, der er den, på den ene væg, det er mest moderne billeder, på den anden, det er oliemalerier og sådan noget, og det ordner hun fuldstændig. Jeg har indtryk af, at I har fået flere malerier, end I har haft, er det rigtigt? Vi har enormt mange malerier, også på lager. Det er igen, når vi får ud på genbrugspladserne, hvor folk de sætter det, så kigger hun efter, om det, hvad det cirka er værd, så bliver det gjort rent og sat ind. Er der noget af, der er nogle af de ting, I får ind til genbrug her, også fra dødsboer? Ja, vi henter mange dødsboer rundt om. Så der er også mange gode sager der. Og der er altså også malerier ind imellem? Ja, nogle gange så er det alt muligt, man får der, ikke også? Og andre gange, så er det lige det sidste, vi kommer og henter. Hende, du talte om, som står for malerierne, har hun sådan en kunstnerisk, eller hvad skal vi sige, faglig baggrund for at arbejde med det her? Nej, ikke lige med det. Hun er tidligere skolelærer, men hun undersøger på internettet, hvad de forskellige billeder de er værd, og så tager hun nogen fra, hvis det er noget rigtig dyrt, så tjekker vi, om det er noget, vi skal sende på auktion, men det er yderst sjældent, vi gør. Du siger, at det er den pæne afdeling. Jeg synes, at vi kom ind i en pæn afdeling før. Det er vores tøjafdeling. Det er tøjafdeling. Ja. Der har vi fire damer, som sørger for, at alt tøjet det bliver gjort klar og hængt ind.
Så der er en meget stor arbejde, men det er jo stor omsætning. Og det er både dame- og herretøj? Der er alt, både dame, herre og børnetøj. Og det tøj, det godt, der blev kasseret, det eksporterer vi til udlandet. Så det blev brugt dernede, og det, der ikke kan bruges, det blev lavet til pusseklud og isoleringsmateriale, så der går ingenting til spil. Det blev eksporteret til udlandet, og dernede ser du. Ja. Og det er Afrika, eller? Nej, det er til noget, der hedder en tøjbørs i Belgien. Og derfra får vi penge for det, som vi kan sende til hjælpearbejde, fordi meget af vores tøj egner sig jo ikke til at blive brugt nede i Afrika. Så det er nemmere at formidle penge og få dem til at gøre noget gavn, end det er med tøj dernede. Ja, lad mig sige, der er jo faktisk mange tøjstativer her. En 50 stykker? Nej, der er jo tro, der er 30 eller sådan noget. 30, ja. Og hvad hænger der på vejret? Det tør jeg sige. Nej, men 50 stykker. Det er i hvert fald... Så det er, hvad skal vi, slag på tasken. Der hænger omkring 1500 sæt tøj, sådan lige nu. Ja, det gør i hvert fald. Det gør det. Så hvis man står for at skal til en fest, og man ikke lige vil investere i noget dyrt tøj, hvis der kun er lige en gang, man skal, så kunne man godt finde noget herude. Det er helt sikkert, og er nogen, der står for at skal gifte, så er vi også brudekjoler. Nå, så er jeg også brudekjoler, ja, det kan jeg se. Det tænker man jo ellers, at det er så noget, folk i hvert fald ikke vil trække ind, når det er brugt, men det er så åbenbart nogen, der vil. Det er, fordi det her det er noget, vi får fra en butik, som er ophørt, så de er ikke brugt. Der er ny imellem os. Ny brudekjoler imellem. Er det en butik, der ligger her i nærheden? Jeg tør ikke lige sige, hvor vi fik det. Det var vores konsulent, der har skaffet det. Ja, sko er det også. Det er så også både dame- og herresko. Ja, det er både dame- og herre- og børnesko. For nylig der er nogle af grossisterne, der bor længere ude i Svendstrup. De ringer samtidig, og så får vi nogle stativer, når de skal have noget nyt. Så spørger de vel, om vi interesserer, og det er jo lækkert at have sådan et samarbejde. Når de har tøj med en småfejl, så får vi en pal af det også. Så vi har godt at samarbejde med området. Ja, for man kunne ellers godt tænke, at dem, der skal leve af at sælge tøj og andre ting, at de ligesom kunne måske føle, hvis det var for godt, det I solgte her, så kunne I blive en konkurrent. Men det er så åbenbart ikke tilfældet. Nej, det er det ikke. Og der har jeg erfaring selv, fordi min datter, hun har 2 tøjbutikker, og hun siger, at det betyder ingenting. De kunder, der kommer i tøjbutikkeren, de vil ikke drømme om at gå ud og købe det i en genbrugsbutik. I hvert fald ikke den type kunder. Så hun synes ikke, det er noget problem. Så det tror jeg, det er tanken, der er mange, der har. Så der er en gruppe af forbrugere, som aldrig sætter deres ben i en genbrugsforretning, og der er nogen, der næsten altid gør det. Ja, det tror jeg, det hænger sådan sammen. Og det har ikke nødvendigvis noget at gøre med folks indkomst? Overhovedet ikke. Her kommer jeg alle typer, alle kategorier af kunder. Nej, det kan vi jo lige gå over og se. Men det er så udelukkende dameundertøj? Ja, det er faktisk. Vi har lidt herreundertøj, men det er ikke så meget. Det er dameundertøjet, der er den største. Helt sikkert. Ja, nu er klokken ved at være 20 minutter i 3, og så er vi nået op til kassen. Det er jo altid et interessant sted at komme. Men jeg kan se, at du har virkelig travlt. Jeg har haft det. Det er måske ikke den travleste tid på dagen, det her. Nej, det er det ikke. Det er lige når vi lukker op, så er der altid mange kunder. Der er som regel altid kø også. Det er fra sådan 11 til 12. Og så igen efter ved 3:30 tiden. Birgit, du står her ved kassen, og jeg kan godt lige spørge dig om, hvor længe har du arbejdet her i Danmissions Genbrug? Det har jeg gjort i 4 år. Jeg kom en måned efter, de lukkede op, og har været her siden. Er det så et fast job, du har at stå her ved kassen, når du er her? Ja, det er det. Hver onsdag eftermiddag. Og så har vi hver femte lørdag, fordi vi har 5 kassedamer, så har vi hver sin lørdag. Der har vi vores smykker, og vi har mobiltelefoner, som vi også sælger rigtig mange af. Og så har vi vores briller. Smykker.
Er det også noget, I får en forholdsvis høj pris for? Nej, det er det ikke. Altså, en gang imellem kommer der noget ind, der er lidt værd, men der er lidt langt imellem. Nej, det er sådan lidt mere knitrende og sådan noget, som man siger, ikke billigere smykker. Men der er altså, stort salg. Hvis det er diamanter og den slags højkarat guld, så bør det måske vurderet og sat til salg i auktions? Nej, vi prøver så vidt muligt at sælge alt her i butikken selv, fordi vi har prøvet at sætte det på auktion og sådan noget, ikke også, men det efterhånden bliver så dyrt, at du skal betale hammerslag, og du skal betale gebyr, og jeg ved ikke hvad, så vil vi hellere sælge det til herre og fru Jensen. Ja, fordi i Netto, så får I lige så meget, hvad det er ved at sælge det. Ja, det gør vi i den sidste ende også, og så vil vi hellere sælge det lidt billigere, og så have nogle glade mennesker, der går herfra og laver en god handel. Og det er vel også en vurdering af, hvor meget omsætning er i forhold til alt andet, I sælger? Ja, altså smykkerne er ikke så store, men på årsbasis, så giver det alligevel lidt. Og vi har en dame, som er ude af en guldsmedsfamilie, som har arbejdet med det hele sit liv. Så hun kender alt inden for det der. Ja, men nu har vi da været rundt omkring, og vi har kigget lidt på bogafdelingen. Den er jo også ret velassorteret. Jamen, den er vi også meget stolte af. Vi får meget, meget stor ry fra kunderne, at vores bøger er dejlige, og de er nemme overskueligt. Og som sagde jeg tidligere, vi får fra Sjælland, der får vi store sendinger af bøger. Vi kan ikke skaffe bøgerne her op i Nordjylland. Det kan vi ikke. Så det er nødvendigvis ikke nok om, at Sjælland de læser mere end jyderne? De ved jeg sørge om ikke. Altså, det er en stor genbrugsplads, vi får det fra. Og det er altså mange kasser, vi henter. Men som jeg også nævnte på et tidspunkt, det er jo en stor del af vores omsætning, det er bøger. Ja, for det man kunne kalde bogorme, de er der jo stadigvæk, selvom man har computer og e-bøger osv. Absolut. Altså, det går sådan lidt op og ned nu, sådan noget som CD'er, ikke? De er jo efterhånden ved at være gået ud, og DVD'er er også ved at gå ud. Mange butikker, der ikke har det mere. Men vi sælger rigtig mange af det. Det gør vi. Og folk, de ved jo, at vi har det. Og vi har et stort udvalg. Jeg tror, der er i DVD derovre, der er over 1000 DVD'er.